Thomas og Silas fra FIF, vi snakker lidt omkring en god håndbold. Så forklar mig lige, I står med to håndbold. Hvad er en god håndbold? En god håndbold, det er en bold, som er ikke for hård, men heller ikke for blød. Sådan så, ja, den er god. Og så den skal hoppe. Ja. Hvad synes du? Måske du lige kan vise den op på skærmen. Jeg kan lige add nogle rigtige ting. Den skal være rund i modsætning til den her. Den her trekantet, eller sådan. Den er kantet, og den er rund, så den er bedre, fordi den er kantet. Og det er også fedt at have sådan en meget skrigende farve, fordi så kan man genkende den ud på de andre bolde. Hvorfor er det, den ikke bare kan være hvid? Fordi så bliver boldene beskidte, og det vil man ikke have, fordi det er ikke særlig fedt. Og så er det også bare fedt at have en bold, der er farvet. Fordi det ser ud. Ja. Ja. Apex? Jeg bruger ikke selv Harpix endnu, fordi... Ja, men det kommer vi til snart. Jeg glæder mig til det. Og så er sådan lidt stopbold. Præcis. Og det er bedre, fordi så er man bedre fat i bolden. Og man kan lave skruebolde bedre. Mm-hmm. Sådan ligesom, hvor der den ruller.